Sikken en sprød lækkerhed, der sidder der. Jeg ser hende, Jan. En fuld tallerken med verdens bedste brunch. En klassiker. Nej, knægt. Det er ikke brunch-tallerken. Det er den sprøde lækkerhed, der spiser den lækre brunch. Hey, det er jo min lektiecafé-pædagog, Lisa Riser. Lisa Riser. Hun er jo gift. Nej, Jan Rydberg. Hun er single. Men hvad er der sket med herr Riser? Hun vil helst ikke tale om det. Hvad er der ikke vil gøre for at få fat i sådan en kvinde? Jeg ved det. Jeg tager dig med over til hende, så jeg kan præsentere dig. Nej. Jeg er alt for gammel til kærlighed. Og derudover, så har jeg slet ikke noget ordentligt tøj på. Åh, kom nu, Jan. Du ser strålende godt ud. Nej. Du venter her, når jeg går ud af isen. Nej. Svampebob. Vent. Jeg er alt for nervøs. Hej, Lisa Riser. To og to er fire. Og fire er otte. Og otte er otte. Nej, Lisa, rolig. Vi er ikke i lektiecaféen. Vi er hernede i caféen. Hej. Undskyld, Svampebob. Jeg havde slet ikke forventet at møde dig her. Jeg arbejder her, Lisa. Vil du møde min chef? Ja, det vil jeg. Ikke rør dig. Lisa Riser, jeg vil gerne præsentere dig for. Lisa Riser, jeg vil gerne præsentere dig for. Jan Rydberg. Hej. Jan, sig hej til Riser. Nej, Jan. Bare sig hej. Altså, måske er det her et dårligt tidspunkt. Nej, vent. Kan vi prøve at fortælle dig noget? Jan Rydberg. Jeg forstår det ikke. Jeg tror, at Jan siger, at han gerne vil slå med viskestykke. Åh, Gud! Jeg tror, at Jan Rydberg gerne vil gætte på din vægt. Hvad? Jeg tror, at han gerne vil invitere dig med på en date. Er det sandt, Jan Rydberg? Vil du gerne invitere mig med på en date? Hvad siger du til det? Hvad jeg siger? Jamen altså, du kan bare noget med ord, Jan Rydberg. I still got it!